Nej, det består også en stor en. Der Opel. Den store stationcar, og det er jo så udgået mange år siden. Jeg har set på det, jeg har kigget på mange gange. Jeg har kloget på dem, så lasteren er også fint 680 kg og trækker rigtig meget. Så kører den 22, så det kunne også være godt. Det kunne være en mulighed også, jeg gider ikke så skrive så meget ned nu. Det er så 40.000, man kan også købe sådan en. Det vil også være en god rejsebil til 4 personer. Men altså, en Ford Mondeo laster altså 180 km den her. Altså, og Ford Mondeo laster 860, 180 km. Trækker 200 km mere. Det kan godt lige være den åben, bare for sjov skyld. Lad os lukke den der mærkelige Mercedes. Så det er også en stor bil. Det er så en MPV, tror jeg. Men nu er jeg også ved at være træt. Jeg kan godt tænke mig lige at komme ned til den der Ford Mondeo der. Nå, man kan også få en BMW 316 diesel stationcar. Man kan også købe en BMW. De er også, det er sådan rigtig bygget til rejsebil. Den vil også være god til at få så meget plads i. Og lækker. Lækker bil. Og lang på literen. Så sådan en kunne man også rejse i. Laster så bare helt vildt dårligt. Laster mindre end en Fiat Panda. Fiat Panda kan laste mere end den der, så det bliver lukket den ned. Det er altså ærgerligt, så meget pindbil. Så man skal lige være klar over, at biler de laster altså forskelligt. Nu skal også have lavet mad. Så er vi på 21.7. Jeg kan lige se, jeg har papir, jeg ved. Kan du se? Den kører. Den kører 21.7. Den der Ford Mondeo. Så den burde ikke sikkert, der er nogen til salg nu. Men det var så i går, jeg har skrevet ned, så det var mærkeligt. Det var godt, at den er der stadig. Eller må man lige søge Ford Mondeo selv. Men den burde være her, hvis den er der stadigvæk. Den er nok solgt. Jeg vil ikke prøve at søge. Den er ikke skrevet. Ford Focus. Gider ikke at skrive den ned. 0 stil. Ford station car. Diesel. Mondeo.
også godt være, at jeg kopterer, og jeg trykker på forhandler. Det kan være, at den er til salg privat. Så. Og den er så for 2.000, og sætten koster 24. Men at de moderne Ford Mondeo, dit hverken laster specielt godt. Jeg kan ikke huske det. Oh, ja, det trækker de 2.000 kilo, og så laster dårligt. Så laster kun 730 kilo, men der er så også mange kilo. Der er ikke mange biler, der gør. Lad os lukke den anden ned. Vi skal lave noget mad. Og så en Ford Mondeo for 2020. Så den trækker 2.000 kilo. Og men det laster jo ikke særlig over. Det laster 740. Det er jo sådan set okay, men altså 800 kilo er bedre. Så den der, men det koster så mange penge. Sådan en der er der masser af plads i. Så sådan en kan man få for 50.000 kroner om mange år. Om 10 år. Se, der er en der fra 2014. Det er nok den, jeg har skrevet op. Det er den, der laster 860. Men altså, det koster så heller ikke for, det koster så 100. Ja, det er den der, det er den der. Så, nej, den laster så 815 kilo. Og det er nok, det er så heller ikke sikkert, det er en, nej, den er også Ford Mondeo 2.0 140 Collection. Den har en 140 hestes motor. Det er faktisk den der, det er den her. Den forkerte en, jeg har valgt. Nej, den hedder der. Den hedder 140 Collection, det er nok den der, jeg har kigget på. Så den trækker, jeg nu kan ikke huske, hvad den anden trækker. Det samme, men den laster mere. Den laster mere. Jo, det er den, du kan se, hvor stor den er bag. Der er masser af plads. Man kan lægge 500 kilo bag i her. Man kan lægge 400-500 kilo bag. Det er der er sagt, så den laster 860 kilo. Det er jo helt vildt meget jo. Det er nærmest som en minibus. Så er det faktisk er rimelig langt på literen, 20 km på literen. Koster ikke særlig mange penge. Koster kun 400, under 400 måneder. Så det var nok sådan en, kunne jeg godt tænke mig her. Det er så der er plads til gummibåd og motor og campingting og telt og sådan noget. Så kan der stadig sidde 4-5 mennesker. Så når man kan lade så meget, så må man også være god til sådan en tagtelt. Sådan et tagtelt til 3-4 personer. Så sådan noget lignende, den har jeg skrevet ned. Ved du hvad, lad os stop. Så mangler at skrive de der ned. Renault Megane. Så
til den træk kører også mange 28, altså langt. Hvis den bare kører 18, hvis der bare kan køre 17-18 stykker, er det altså langt. Jeg må lige skrive ned, men jeg gider ikke med i dag. Ja, så nu hellere, så er jeg så hellere sådan en Ford Focus. Sådan en der. Men lad os stoppe nu og lave noget mad. Vi kan lige 58 minutter. Lad os stoppe nu. Det er så 4 hver video. Klokken er også 8. Lad os så lukke og lave noget mad. Altså nu har jeg brugt flere hundrede timer på at kigge, men det er nok med, hvis jeg engang får kørekort. Og skrabet 15-20.000 sammen, så skal jeg nok ind og være køber eller andet totalt mærkeligt. På blå vis. Men altså, det var en god idé at købe noget af det der. Hvis det er et benzin. Køb noget, der kører over 20 km liter, når det er benzin. Hvis man gerne vil langt på literen, så er der altså en bedre idé at købe noget med diesel. Man kan få sådan en Citroën C3, som er diesel, som kører 33 km literen. Som der er den der Peugeot 308 diesel der, som er en stationcar. Det synes jeg er altså et godt valg, hvis man kan få sådan en til 40.000 kroner engang. Det sådan kører helt vildt langt på literen, plus det er en stationcar, man kan sove i. Men på den anden side, så er der også den der Ford Focus, der kører 29. Så næsten, jeg tror heller, jeg vil have sådan en Ford Focus. Sådan en, der kører, men det går jo an på, hvad der er til salg og sådan. Men jeg synes, den der Ford Mondeo, den der Ford Mondeo, der kan læse 860 kilo, det er jo helt vildt, jo. Så det er en af de biler, der er sådan en Ford S-Max, der kan laste 900 og et eller andet 5 kilo eller 17. Det er den eneste bil, der kan læse mere, bortset fra minibus. Jeg tror så, minibus kun kan laste nærmest 1000 kilo eller sådan. Så nu vil jeg stoppe video.